Goddag. Velkommen til ODX. Goddag. Han er jo ikke i gang med det der, hvor de skal danse med den navn. Ej, det her det er så mit toilet. Nu det er sådan, der kan sove flere her. Så det er selve toilettet. Det er inde nu. Ej, det her det er så mit køkken. Og så det er så mit køleskab. Ej. Det her det er så mit hjemmebiograf. Ja, så har jeg så det sidste ting, jeg vil vise, det er så min swimmingpool, som Christoffer lige har badet i her. Og den er lille på grund af finanskrisen, så... det er så min cars. Og nu er der vel godt lidt bede om at slå sin ejendom. Farvel.